Opskriften er enkel. En fancyplade tilsat din fantasi. Kom bagepapir på en bageplade og læg fancypladen i ovnen, når den er varm. 180 grader i 3 minutter. Der skal bruges en stabil rund søjle til at forme skålen over. Det kan være en vase eller en karaffel. Centrer fancypladen midt på søjlen og læg en plan plade og ca. 2 kg vægt ovenpå. Form nu skålen, som I gerne vil have den, og afkøl eventuelt med fyndtørrer. Hvis man vil begynde forfra, kan fancypladen bare sættes i ovnen igen. Fancypladerne fås runde og firkantet i 6 forskellige farver. Fancyskålen, den personlige gave til en, du holder af.